132 tons kanoner, et skibsanker på 2,5 tons, 430 mand ombord, skibstrin og retning. Du er med fregatten Jylland i Ebeltoft, og du kan komme helt tæt på. Er du med? Under mig står der 30 kanoner på i alt 85 tons. Det ville svare til, hvis der var 17 elefanter under mig. Det er ikke så lidt.